Jeg er kunstmaler Anne-Grethe Pind med eget galleri, hvor jeg præsenterer udelukkende mine egne værker. Jeg gør det i skønne private omgivelser med glasting, som fremhæver malerierne, og jeg gør det i 3 etager. Og i samme hus har jeg også mit atelier, som er stort, lyst og dejligt, og jeg kan på den måde male, når jeg vil. Og ved at have billederne i mine rum, i huset, i alle rum, så kan jeg også vise billederne på en velegnet måde for mine kunder, og når de kommer ind i huset, så siger de, sikkert dog en dejlig energi her. Fordi mine billeder, de skaber harmoni og har en god energi i sig, og yderligere forøger jeg den harmoni ved at placere dem med glasting, som trækker på billedernes farver og gør det spændende og rart at være sammen med. Jeg hjalp som en mand med IT derovre på Fyn, men jeg blev efterhånden sådan småt ked af det. Når jeg mødte morgenture, så kunne jeg ikke stå for, at jeg græd. Jeg gik til en astrolog, som fortalte mig, at jeg skulle genoptage mit maleri til nu at tage fat i det maleri igen. Og det gjorde jeg, og det blev så stor en fryd for mig. Og i 1998 blev jeg klar over, at jeg tog et år på Svendborg Kunstskoles dagskole. Og det år kom jeg så meget videre med maleriet, begyndte at udstille, og jeg sagde, fra nu af vil jeg kun male og udstille og sælge. Og det har jeg gjort siden, og det fik mig til at blive skilt. Først stoppede jeg med at sejle, jeg sejlede meget. Jeg gik i land, og det betyder, at for det øjeblik har jeg ikke sat min ben på en båd, og al den tid ville jeg nu bruge på at male. Og så begyndte jeg at etablere eget galleri i huset i Svendborg. Se, det er et menneske, som går meget målrettet afsted. Og der er ligesom 2 øjne, der kigger tilbage. Så målrettigheden er ikke 100%. Der er ligesom sådan en tvivl om, hvorvidt det er rigtigt at gå den vej. Jeg malede det, da jeg havde taget en beslutning, eller jeg var ved at tage en beslutning om at ville flytte fra 15 år i Svendborg her til København. I Svendborg havde jeg så mange gode kunder, virksomheder. Jeg lige malede mit skønnehus ned til Svendborg Sund. Alligevel lytter jeg til den intuition, jeg får. Du skal flytte, du skal over og være i nærheden af dine børnebørn. Og det gør jeg, og så jeg sætter huset til salg. Jeg tager herover i 10 weekend og leder efter et hus, som var velegnet til at præsentere billeder. Det skulle være højt til loftet, 3 etager og atelierkælderen. Jeg finder det her. For 5 måneder er jeg flyttet ind. Men jeg glemte at sige, at da jeg så var blevet sikker på, at jeg skulle flytte, det var ved hjælp af at male den her. Jeg begyndte at gå op og ned ad gulvet, og så tog jeg penslen, og så malede jeg den. Så denne her hedder På rette vej. Og det er så vigtigt for os alle sammen, at vi mærker efter, om vi er på rette vej. Og der er mange, der kører det motiv, fordi det også siger dem noget om at følge det, der er vores egen vej. Så når jeg beslutter mig for at ville male, går jeg ned i mit atelier, så spiller jeg, når jeg starter med at spille noget blid musik. Det kan for eksempel være Hildegard von Bingen, hende der levede i 1100-tallet. Hendes dejlige, lyse klang får mig til at tømme bevidstheden, komme ned i gear. Og som i Ayurveda, som jeg kender en hel del til, der siger man jo, at man skal tømme bevidstheden, før der er plads til, at nogle nye insekter kan komme ind. Så jeg starter med det, måske en halv time. Så rejser jeg mig og ryster på kroppen og gnider mig, som bliver til stede. Og så spiller jeg noget nyt musik, og det skal helst være noget med power i. For eksempel Traviata eller Carmens Troubadourvals, altså sådan noget med dam. Det får mig til at blive grounded og blive virkelig, wow, få kraften op i mig selv.
Og så går jeg i gang med at male, og normalt er det jo et billede, jeg ikke starter forfra. Jeg kommer tilbage til, hvad der sker, når jeg starter på et nyt billede. Men det er normalt billede, jeg har i gang, eller jeg har taget ud af rammen og vil male videre på. Og så går jeg i gang med hænderne. Jeg har jo opdaget, at gennem hænderne, så kommer det bedste ud af mig. Så er jeg ikke oppe i hovedet, så er jeg i hænderne, og så er jeg i kroppen, og så er det underbevidste, der arbejder med mig. Og så kommer der noget fantastisk frem, noget som jeg ikke selv har styr på. Det er det, der giver mig de dybe ting, og det er der, at der fremkommer de billeder, hvor folk finder mange detaljer i hele tiden. Når jeg starter på en nyt lærred, tomt lærred, skitserer det op, så kan det være ud fra et foto af naturen, det kan være en erindring fra naturen, det kan være en situation, jeg har forestillet mig, men der skitserer jeg op samtidig med kul, men normalt med en pensel og blid tynde farver, og så kommer billedet til at ligne det. Men så var det altså ikke længe, før jeg bliver træt af at se det naturalistiske. Og så er det, at jeg tager fat, måske med pensel, måske med spartel, måske med hænderne, blanding, eller også en natur, som har lidt diffuse træk i sig. Så det er processen.